Og de skæberne smalle. Han trækker igennem, mand. Det er 10 km i timen, det der. Jeg se, Monika, han er flot nu, ikke? Okay. Simpelthen han bliver taget. Nej, vent lidt. Det gør han ikke. Der er ingen, der kan få fysisk til at gøre det. Han er sådan meget flot. Han er også sidste år. Det er overbevisende, Philip. Sådan. Hep. God reklame for det bræt der. Det er det, jeg skal have. Ja, det skal du huske lige til folket. Ja. Hej. Sådan der. Godt gået, du er helt alene. Du så Hurtigt. Der kommer sgu en der, ja. Det var ham med det bræt, som jeg gerne ville se. Som jeg sagde, det havde vi ikke kigget på. Prøv at se det. Det er det røde. Han vil blive hentet. Sådan der. I har ham næsten. Godt kørt. God reklame for det bræt der. Det bræt. Og der, så kommer det der og gode tag der. god stil. Hvor lugter dejligt. Monika, hvad har du fået at spise i går? Kommer sådan hurtigt. Hold kæft, du er der allerede. Det er altså en god reklame for det bræt der. Kan du snakke med sådan lidt? Sådan der, så for helvede var det hurtigt. Han er hurtig. Nej, der er 4 piger foran. Nu er der 5. Frederik, der er 10 tøser foran. 10 tøser, og så... Jeg faldt med råd. Og en boygirl. 10 tøser og en boygirl foran. Så træk vejret til, så får du den derude. Sådan der. Jeg skal lige vide, der er... Det er god stil. Der er 10 piger eller foran. Yes. Godt, Karo. Det er sikkert 2 af det der. Sådan der. Godt. God reklame på brættet også. Og det er den flotte. Den lækker. Frederik, han er den bedste vedbækker. Frederik, han er den. Der er bundbyen her. Ja. Det er rigtig godt trukket, det der. Kom så, Palle. Du er med. Godt gået. Jeg tror på Palle, fordi det er min aldersgruppe. Ja. Hej så, Palle. Godt kørt. Han er også på vandet. Det er også lidt forrodet. Så det med at tage med til over til slutningen med starten og se, når vi begynder at gå i mål. Så er action på. Så skal vi også cykle op til at se vende en anden gang. Det er det, vi skal. Så skal vi se ud. Kommer en efternøler. Vi vil møde hinanden. Vi går op og vinde, begynder at møde igen. Husk at trække vejret. Det ligger. Tag billedet hen den første bil. Er det den første bil? Ja. Det er så overbevisende, det der. Hold kæft, hvor du trækker nu. Du er også kommet tættere på. Det er rigtig god stil. Her lige nu. Er det rigtigt? Jeg ser halvdelen af alt, hvad William vinder i de næste 3 år. Det vidste jeg ikke.
Ej, Axel, den har du, det kan jeg se. Du er stabil. Sådan der, så kommer de gamle. Kom så, det er godt det der. Også, det er en tredje. Tredjeplads, det er noget seriøst kørt. Hvor er Claus henne af? Han har slet ikke kommet frem endnu. Der kommer Vedbæk nu. Godt præsenteret der. Ja, Vedbæk. Kan du ikke komme op og tage spidsen op? Hvad siger du? Du må op til spidsen. Du må op foran Axel. Der kommer det seriøst, som om det er julen, der har kræfter lige i øjeblikket. Men Iben vil gerne hjem til Lillemand. Iben vil gerne hjem til Lillemand, så nu sker det. Og farmand, han får bare klø hele tiden. Se, Han sejler zigzag. Hvad er det? Det er den kontorsiden med skruthorn. Altså Kristin, jeg Ej, nak ham. Ja, det er det. Ja, der er en greb, der sidder fast i pinden. Ja, det er godt. Så rører jeg bare ud. Ja, det var med vilje. Ja. Sofie, hvornår begynder du at rykke? Jeg er jo ikke konkurrencemenneske på nogen måde. Jeg hygger mig. Der har de været Sofie her 2 gange. Okay, det er godt gået. Ja, det er anden gruppe Er det godt gået? Ja. Tak for den. Det var meget god. Det var humor. Så er det brættet så igen og gå over broen. Bare lad. Sara, hun skal med i bil tilbage. Så kan jeg køre hende op til Der har vi ham. Hvordan vil vi? Der har vi ham. Træk igennem der. Høp. Sådan, han tager lige de andre der på spurten. Den er hurtig. Jeg ruller over. Det ser sjovt ud.